YouTube. Det er det single let's play, fordi at først det første sted var at i den profil den fucked up. Simpelthen. En helt ny start. Helt ny. Jeg vil ikke have det der træ. Jeg vil have det her træ. Jeg skal bygge det. Vent lidt. God start. Hukke træ. Lækker. Dut. Nu skal jeg sådan skov. Dut. Nej. Kul. Jeg skal bruge sten først. Jeg spurgte lige her. Bor vi der her? Kolden siger, at vi skal bruge jer, så bor vi her. Ej, jeg gider ikke at tage alt det kul. Så er en evighed. Siden der er XP, så er det lige det. XP, det kan man tage ved at dræbe mobs. Få ved at dræbe mobs. Og sten, vi kom for. Så er det oppe at have en ovn. Og ej, kul. Kul. Dut. Nej! Øj, der er sgu flere stiks til. Dut. Dut. Hvorfor skal det lægge så meget? Lække. Nå, det er det også bare sådan en lille start. Så farvel igen.